har egentlig altid været fascineret af bier og bisamfund. Men det kom lidt tættere på livet af mig, mens jeg arbejdede som leder af Miljø- og Energicenter her i Høje Taastrup. Miljø- og Energicenter har til formål at bakke op omkring folk, der vil gøre en aktiv indsats for bæredygtighed, natur og miljø. Der kommer en mand ind, og så siger han, vi skal altså have nogle bier her i byen. Kan du ikke hjælpe med det? Nogle flere bier. Vi har ikke bistader nok. Og det tænker jeg, det falder jo meget inden for rammerne af, hvad det er, at jeg og Miljø- og Energicenter i øvrigt sådan skal arbejde med. Så selvom jeg ikke har meget forstand på bier, så har jeg mere forstand på det der med at organisere og sætte aktivitet i gang. Så jeg fik altså sammen med ham sat et informationsarrangement i gang og fik indkaldt til en generalforsamling og fik fat i en fyr, som godt ville instruere i at passe bier, og som havde erfaring med det. Det var en fyr, som havde irakiske rødder, og som hjemme i Irak havde mange års erfaring med at have bier, og som så også i forbindelse med hans ophold i flygtningecenteret ude på Amager, så havde han så også adgang til bier. Så han blev vores allerførste instruktør. Så det var ligesom om, at når man havde meldt sig, så havde man også en eller anden tryghed for, at der var også nogen, der godt ville kunne hjælpe en videre, fordi de mennesker, der meldte sig til bilaget, det var langt de fleste mennesker, der aldrig nogensinde før havde haft med bier at gøre. Så efterhånden kom der en større og større ekspertise ind i den kreds, og flere blev lært op, og de holdt kurser, og nu her jeg har ikke helt styr på den, 18-19 år siden og senere, der er der knap 50 medlemmer i det lokale bilag, som alle er også medlem af Danmarks Biavlerforening. Da jeg i 2017 gik på pension, så tænkte jeg mig selv, nu skal jeg finde noget fornuftigt at bruge mit pensionistliv til. Og så tænkte jeg, at det at være biavler, det er fornuftigt. Så jeg vil gerne være biavler. Så til min afskedsreception, så havde det ønsker, at hvis folk de ville give mig en gave, så kunne de give mig en slags opstartskit til, når det så var, at jeg skulle for alvor folde mig ud som biavler. Så der var folk, de var flinke og skaffede enten praktisk eller skaffede økonomi til, at jeg kunne få skaffet bistader og bier og bidragt og hvad det nu ellers sådan hører sig til. Det er jo en del, der sådan skal til, for at man for alvor kan blive ordentlig biavler. Og det faldt jo så sammen med, at min kone og mig, vi havde et par år forinden investeret i et kolonihavehus, også her i Taastrup. Og vi var så heldige, at det godt kunne lade sig gøre et par matrikler længere fra vores hus og stille nogle bistader op. Så på den led flaskede tingene sig, så at i 2018 havde min første høst som biavler. Og jeg var meget afhængig af, at der var gode folk, der kunne lære mig op og kunne fortælle mig, hvordan jeg gør og hvad jeg ikke gør, og retlede mig. Så derfor er det også så fint, at i det lokale bilag er der, og det var der dengang, og det er der stadigvæk, mulighed for, at man altså kan få lov at være sådan en praktisk erfaring, man kan høste ved at komme i det, de kalder skolebigården, hvor der så er, at man får det lært på den hårde måde, ved at man selv får fingrene ned i bistader, når man stiller alle mulige spørgsmål. I dag er skolebigården placeret ude på kirkegården, ude på Ansgar Kirke i Hedehusene. Så ved hjælp af de gode kollegaer i bilaget, og også ved hjælp af en bimentor, som hedder Jesper, som bor ude i Glostrup, så er jeg efterhånden blevet sådan rimelig habil som biavler. Så når jeg skal tale for biavl, så er der ligesom to ting, der spiller ind. Den ene ting, det er, at humlebierne indgår på samme måde som vilde bier, som vigtige bestøvere i vores natur og sikrer, at både i landbrug og i haver og i frugtplantager og hvor det ellers er, vi har brug for bestøvning, der hjælper de os. Og det er en uvurderlig hjælp, at der er nogle små bier af forskellige art, som kan sikre bestøvningen. Ligesådan er det også vigtigt, at vi kan få noget lokalproduceret honning. At vi ikke er nødt til at skal købe fra Østeuropa, og hvor det ellers er, at vi henter ganske meget billig honning. Det er vigtigt, at vi får noget kvalitetshonning, og det er så også en vigtig
et vigtigt argument for mig for at være biavler. Jeg sælger min honning lokalt gennem lokale butikker, gennem det lokale vinhandel og gennem det lokale helsekost, og også gennem det, der hedder Café Paraplyen. De er søde at aftage min honning og sælge det videre. Den anden grund til, at jeg vil gerne slå et slag for, at biavl er godt, det har ikke så meget at gøre med bier, men det har at gøre med, at her er der vi mennesker, uanset hvad for en tro vi har, og hvilken baggrund vi har, og hvilken race, hudfarve, hvad vi ellers har, så har vi i hvert fald én ting til, så har vi har mange ting til fælles, men en af de ting, vi har til fælles, det er netop glæden ved bier. Og der har jeg så haft glæden af at være med til at skubbe i gang, at de i Tåstrupgård-bebyggelsen, som er en almennyttig boligbebyggelse, hvor der er temmelig mange med indvandrerbaggrund, har kunnet skubbe i gang, at der har de nu nogle bistader stående, og hvor de hjælper hinanden. Min sæson med mine bier starter faktisk allerede inden min kone og mig vi flytter herned i kolonihaven. Det er egentlig allerede omkring i april måned, hvor jeg lige skal ned og kigge til, hvordan går det egentlig med mine små venner her. Så ser jeg, om de overhovedet har overlevet, og ser jeg efter, om der nu også er plads nok. Sørger for, at der kommer en ekstra tavle ned, hvis der mangler noget. Og sådan går jeg en gang om ugen og kigger til mine bier, gerne onsdag formiddag. Og så når jeg kommer hen omkring juni måned, så har de alligevel samlet så meget god honning sammen til mig, at jeg kan gå i gang med at slynge. Der har jeg en slyngeveninde. Mit ældste barnebarn, Ina, hun og jeg, vi tager så afsted til en lokal destination, hvor der er, at vi har i bilaget en slynge stående, og så tager vi afsted med tavlerne og sørger for at få slynget den gode honning ud der. Og det gør vi 2 eller 3 gange i løbet af en sæson. Og når vi så kommer hen i slutningen af august måned, så begynder jeg stille og roligt at lukke ned for sæsonen. Sørger for, at der ikke er alt for mange tavler og for mange bier i min stade, fordi jeg ved jo godt, at den eneste, der reelt overvintrer og klarer sig, det er dronningen. Arbejderbierne er der egentlig bare sådan en 3-4 uger, så er de døde igen. Altså, de lever ikke så lang tid, men sørger så selvfølgelig for på skift at sikre, at dronningen hun kan klare sig hen over vinteren. Og sådan stille og roligt liv hen over vinteren, ved at de er der, kigger til dem i forbindelse med, at jeg giver dem noget oxalsyre i slutningen af året, for at sikre, at de er sygdomsfrie. Og sådan går livet sin gang. Og i virkeligheden er det jo en del af en proces. Jeg oplever biavl som et meget bæredygtigt og fornuftigt erhverv i Danmark. Det foregår jo dog trods alt først og fremmest 100%, næsten 100% ved hjælp af hobbybiavlere, som er sådan rundt omkring i hele landet og forsyner lokalsamfundet med honning og sørger for, at der er noget bestøvning. Men der er også nogle ganske få mennesker, som forsøger at, ikke med lidt svigtende held, at klare sig som professionelle biavlere. Men det er altså en vigtig funktion i vores samfund, at vi ved hjælp af de her gode bier sørger for at få bestøvet i haver, i frugtplantager og på marker. Biavl har også en rigtig fornuftig funktion, nemlig ved, at det er mellemfolkeligt. Det er noget, som vi på tværs af kulturer og traditioner og religioner kan se, at det er noget, der binder os sammen. Det er noget, der tæller alle mulige steder. Når jeg snakker om og siger, at jeg er biavler, jamen uanset hvem jeg taler med, så har alle en eller anden form for tilknytning til og forståelse for, at bier, det er noget, og biavl, det er noget, som er godt for os alle sammen og for vores samfund, uanset hvilket samfund vi er. Inden for det sidste år har jeg lært Albertslande at kende. Albertslande er om man så må sige, næsten nabo. Han bor over i nabobebyggelsen på Parkvej. Og han er blevet fanget ind også af bierne og er specielt begejstret for at kunne købe honning hos mig. Købe honning i rammer, hvor det er i tavlerne.
Og vi lærte jo så hinanden at kende i forbindelse med, at han gerne ville lave en handel med mig, men samtidig er han så også en, der er meget fascineret af bierne, og som egentlig gerne vil lære noget mere om det. Så han er nu en slags lærling hos mig. Han er med hver gang, jeg kigger til mine bier hver onsdag. Så følges vi to op, og jeg kan mærke, at han sætter sig virkelig ind i det der, og der er nogle områder, hvor han har sat sig mere grundigt ind i det, end jeg har. Det, som jeg har klippet af her, det er en dronetavle, en del af dronetavlen. Og droner, det er jo hannerne. Og hannerne har kun én funktion, nemlig at de skal befrugte dronningen. Men det er jo også sådan, at i en dronetavle, en dronecelle, der vil det, der hedder varroamiden, være tilbøjelig til først og fremmest at lægge sin æg der. Og når vi så skærer sådan en tavle af, så sikrer vi, at vi får decimeret antallet af varroamider, som altså kan tage fuldstændig livet af en familie, hvis der de får lov for alvor at brede sig. Ja.